velkommen til den her vlog. I dag er vi i Broby, og vi har været ude og køre min første træning. Og banen er mudret. Mere mudret, end den plejer. I dag er det blevet onsdag. I går var det jo tirsdag, der var vi i Broby. Og i dag der er vi taget til Svendborg og træne. Og jeg har kørt to træninger. Den ene var på stor bane, og det var for første gang. Og den anden var på lille bane. Vi gik der med Anton og Storme hernede, og vi lader skorterne her. Den store bane er kog, men også ret svær. Mega fint. Ja ja, men mere træning.
bestyrt, hvor både kosteren og jeg fik lavet en kolbe. Så nu har jeg ret rundt lige her. Jeg kom til og blev skæv bestyret. Er du okay? Ja. Jeg har skadet lidt ondt nu. Hvad med kosteren? Jeg tror ikke, den er okay. Hvad er der kommet til den? Den er knækket og styret er helt skævt. Det kan man ikke rigtig fornemme her. Tak fordi I ser med. Vi ses i næste vlog. Husk at like og subscribe.